Den her video handler om stationcar-udgaven af den allerbedste premiumbil i Danmark lige nu. Nemlig, i min optik, BMW i5. Den er kommet som stationcar. Jeg er i Tyskland og kører den. Vi skal tale om latterlige assistenssystemer. Vi skal tale om, at man skal vælge den lille med 340 hestekræfter eller den store med 601 hestekræfter. Vi skal tale om fartgrænser. I Tyskland, der må man nemlig køre 100 km i timen på landevejen. Og det rager jeg en lille smule over, at man ikke altid må i Danmark. Og så skal vi også lige tale om svinekamsroulade og apfelstrudel. Men det skal mestendels handle om BMW i5 Touring. Det her, mine damer og herrer, det er BMW i5. Og det er den BMW i5, som jeg der kommer M60-udgaven der bagved. Det er den BMW i5, som jeg, den kører vi jo i senere, promise. Det er den BMW i5, som jeg på Kuffert Kørhandsker har udnævnt til årets bedste premiumbil. Og det mener jeg virkelig. BMW 5-serie fås også med en dieselmotor i udenlandske marked, så som plug-in hybrid, men i Danmark er det den elektriske udgave. Men det er denne her, der er den rigtig spændende. Forleden kede jeg lidt, eller jeg lavede en 31 minutter lang video om du skulle vælge den, der hedder eDrive 40 eller xDrive M60. Og det her, det er en eDrive 40. Men det er faktisk ikke det, der er interessant ved den. Det, der er interessant ved den, er, at det er en Touring. En stationcar. Og fordi merprisen kun lige er en lille bitte smule over 10.000 mere for stationcar-udgaven, så er det klart den, jeg vil anbefale. Men den er altså først klar nu, og det her, det er den første gang, jeg er ude at køre den. Og som nummerpladen afslører, så er vi i Tyskland, DGF. Det er, fordi den produceres i Dinkelfingen, hvor 5-serien har været lavet siden 1972. Og stationcaren her siden 1991. Historieundervisningen vender vi lige tilbage ved. Her er det, der adskiller den fra sedanen, nemlig bagagerummet. 570 liter. Det er sindssygt meget. Om på Instagram, der spurgte jeg, hvad vi ved om den nye i5 Touring. Og en spurgte, jamen, hvor mange Heineken-øl tror du, biltasteren kan få derind? Jamen, du kan tage 570 liter, dividere med 3. Så har du resultatet. Nej, der kan ikke være 1500 doser, for de er jo runde. Men der kan være rimelig mange øldåser. Hvis man lægger sit bagsæde ned, så får man et areal, hvor du kan have op til 1500 liter. Der er gigantisk med bagageplads. Og det er lige meget, om du vælger elbilen, plug-in-hybriden, eller dieselen. Plug-in-hybriden har vi som sagt i Danmark. Men dieselen, det er præcis det samme bagagerum, du får. Her er der lidt ekstra plads og et net og alle mulige andre gode sager. Så er der altså nogen, der spørger, er der plads til et hundebur? Og jeg har ikke hund som sådan. Jeg har en delehund, men vi kører ikke med hundebur. Og det kommer vel an på, hvad for en hund man har. For hvis du har en chihuahua, så kan der jo stå 16 hundebur herinde med 16 chihuahua. Hvis du har en St. Bernards hund, så tror jeg ikke, du skal gøre dig forhåbning om den, medmindre den er virkelig god til yoga. Så jo, der kan nok godt stå et bur. Her er der udløser til sædet, fordi så langt kan man jo ikke nå, når man står her. Der er naturligvis 12-voltstik, så når du har en køletaske med ud, når du er ude at surfe eller cykle, så går du det her. Der er kroge, så du kan hænge dine indkøbsposer fast, så ikke du har vandmeloner trillende rundt i hele bagagerummet. Altså praktisk. Ikke måske som en Skoda Superb stationcar, men det er i hvert tilfælde meget tæt derpå. Design-wise, så kan man spørge, okay, er den federe end en sedan? Det er jo altid en diskussion, og det er i sidste ende jo en subjektiv diskussion. Jeg kan ret godt lide den her form. Jeg synes faktisk, den ser super godt ud, hvis jeg skal helt ærlig. Og i virkeligheden synes jeg måske, den er mere harmonisk end sedanudgaven. Både praktisk og mere harmonisk. Altså, hvad giver I mig? Her er ladestikket. Bummelum. Der er både AC-DC. Den DC-lader med op til 205 kW. Og AC-lader med op til 22, hvis du altså har et hjemmestik-anordning, der kan klare det. Eller lader på en ladeboks et sted i en by, der kan give dig de 22. Ude foran er der potentielt set masser af plads til et frunk, men det bruller BMW ikke med. Men det er fordi, at der skal være plads til en stor række sekser herude. Derfor er fronten så lang, og det gør den faktisk meget fed. Det, der er lidt sjovt, er, at det er virkelig en meget, meget høj bil, og jeg synes, det er højere end den gamle 5-serie. Men man har simpelthen formået at skjule højden ved bare at gøre bunden sådan ned, så deler bunden her sort. Så man tænker kun, det er den her bilens højde, men den er i virkeligheden det høje. Men det er fordi, der selvfølgelig ligger et stort plus 80 kWh batteri nede i bunden. Og det gør naturligvis, at for at man ikke skal sidde med knæene om ørerne,
så bliver bilen nødt til at være lidt højere. Apropos, sidde med knæene op i ørerne. Lad os lige prøve at se her. Bagagerummet, hvor jeg nu lige lagde bagsædet ned. Det rejser vi da op igen. Bagagerummet. Bagsædet mener jeg jo, ikke? Her sidder jeg sådan set meget fint. Udmærket med knæplads. Rimelig lækre materialer. Altså, what's not to like? Jeg har kørt sæde ret langt tilbage, fordi jeg virkelig skulle slappe af i dag. Men der er så stadigvæk god plads. Og så her, så støtter det her bagsæde. Altså, det går hele vejen hen til og støtter op. Og det er et af problemerne med Mercedes EQE, som jo et eller andet sted er en konkurrent. Den fås bare ikke som stationcar. Det er, at bagsædebænken er ikke overdrevet lang. Og så har den også en meget faldende taglinje. Og her kan jeg altså virkelig, virkelig sidde. Så hvis du har høje, høje børn, så skal du klart vælge en i5 stationcar. Om foran, der har vi startknappen, vumpti, og ellers så er den fuldstændig som den almindelige sedanudgave af i5. Masser af fysiske knapper, et rigtig, rigtig fint og velfungerende display, digitalt format. Den måde, det fungerer på, fungerer bare virkelig, virkelig, virkelig godt, hvis I spørger mig. Men se videoen med i5'eren, hvis du vil gerne i detaljerne med, hvordan at systemet fungerer. Men du har altså en masse, det går hurtigt, du har en masse fede apps. Du kan skøjte igennem herinde mellem, og du kan lægge dine egne ind og logge ind, og det er bare all good. Mobillader, den fungerer fint nok, QI. Det, der ikke er så overdrevet fedt, det er det her orgi af pianolak og, hvad hedder det, krystalplastik wannabe. Og det blænder dig. Ja, tak. Tak, Dan. Det blænder dig som ind i helvede, når man kører, og solen skinner. Det synes jeg faktisk er en anelse irriterende. Stort rum her. Bum. Masser af aflæggerplads. Super gode sæder. Ja, men skulle vi lige komme ud og køre i den? Det synes jeg nok, vi skal. Vi kører lige den her først, og så slutter jeg lige af med at køre i M60'eren, for bare lige at se, om det er sådan en rigtig hurtig, sporty stationcar, eller man bare skal vælge basisudgaven her. Som jeg jo endte med at være den, jeg synes, man skulle vælge, når man vælger sedanen. Så må det ikke være det samme, men du skal jo lige hænge på for at få svaret. Og ja, så er der rettet her. Det er egentlig okay, selvom det er trykfølsomme som plader, og så skal man lige holde den her inde i et øjeblik. Boing, speed limit warning deactivated. Og så kommer der ikke boing, når man kører mere end 84 km i timen i en 80 km timen zone. Som de jo ikke har så mange af hernede, og det skal vi også lige tale om. Så lad os komme ud og køre. Off we go, og faktisk skylder jeg lige at sige, at der faktisk var så meget her mere knæplads ved bagsædet, fordi når jeg sætter mig ind og sæder indstillet til der, hvor jeg skal sidde og rigtig skal sidde, så kørte det lige lidt frem. Så det var kørt helt tilbage, så man kunne få let ind- og udstilling. BMW 5 Serie Touring. Så skal vi lige have navigationen på plads, så jeg havner der, hvor jeg skal havne. Er jo ikke en lige så gammel model som BMW's 5-serie. For 5-serien kom allerede i 1972, og det har lige siden været måske BMW's allervigtigste model. De sælger flere X3'er i dag, end de sælger 5-serier, men avancerne på 5-serien er en anelse bedre. Så man kan stadigvæk godt argumentere for, at 5-serien er den allervigtigste bil for BMW. Men det var først i 1991, at en eller anden snarrådig størrelse nede i München fik den idé at lave en 5-serie som stationcar. Så den har vi altså kun haft i 6 generationer, hvor at den almindelige 5-serie har vi haft i 8 generationer. Jeg er omgivet af i5 Tourings af den simple årsag, at vi jo kører ruten, som BMW har lagt til os. Det her er altså 6. generation, men det er den første, som kommer i en fuld elektrisk udgave. Og der er, som jeg nævnte lige før, ingen praktisk forskel, altså ikke noget med mindre bagageplads eller noget som helst, når man går fra dieselen til den fulde elektriske. Og så skulle vi da lige snakke om det der med hastighedsgrænser, som jeg lige kortvarigt rørte lige før. Her i Tyskland, der må man køre 100 km i timen på sådan en helt almindelig hovedvej her. Det er ret nice, og det er især nice, fordi i Danmark forekommer det mig, at vi er begyndt at blive endnu mere hysteriske med det der med hastighedsadvarsler. Der hvor jeg bor nede på Sydøstsjælland, der er 60 og 70 km i timen skilte sat op over det hele. Man får indtryk af, at
Skilteproducenten har nogle kompromitterende nøgenbilleder af formanden for teknisk forvaltning, både i den kommune, jeg bor i, og i nabokommunerne, og derfor har han solgt shitloads af skilte, og de kan jo ikke bare ligge nede på materialegården og glo, så de bliver bare sat op alle mulige sindssyge steder. Det er seriøst således, at hvis der står et hyldetræ, som godt lige kan bære hyldeblomster og hyldefrugter, hvad hedder det, hyldebær, i 2 uger, så det kan være, der er nogen, der stopper og skal plukke hyldebær der. Og hvis der er det, så bliver du nok nødt til at sætte 60 km zone op her, så de bliver kørt ned. Og det er bare så fucking evnesvagt. Altså, jeg er med på, at vi skal køre hurtigt, men der har aldrig nogensinde været færre trafikdræbte, end der er nu i Danmark. Der kan stadig godt mærke, at den er bagudstrukket. Der har aldrig været færre trafiktrakte i Danmark, end der er nu. Bremseteknologien har aldrig været bedre i biler, end den er nu. Der har aldrig været flere assistenssystemer, som hjælper dig med at holde øje om alt fra muldyr til æsler, til børn, til pensionister på kørebanen. Det har aldrig været sikre for nogen som helst at være ude i trafikken. Og alligevel, så høvler de skilte op, så man skulle tro, at de troede, at når de plantede et nyt skilt, så ville det nedbringe den globale CO2-udledning eller optag, ligesom hvis man planter træer. Blodtrykket, Henrik. Blodtrykket, blodtrykket. Så lad os returnere til denne her. 340 hestekræfter har Basis-udgaven e-drive her. 0-100 på 6,1 sekunder og en topfart på 193 km i timen. Fraprisen er 605 000 kroner. Hvad sagde du? Siger du til mig, at jeg kan få mig en BMW 5-serie stationcar med 340 hestekræfter til 605.000 kroner? Ja, det lyder som et tilbud fra de glade 90'ere, men det kan du, fordi det er en elbil, og fordi den derfor er afgiftsfritaget i et vist omfang. Fordi når elbilerne passerer lige under 500.000, så begynder der at komme en lille bitte smule afgift. Men det er jo intet sammenlignet med, hvad afgift der kommer på en bil med en forbrændingsmotor. Og ja, du kan få den som 520D, med, jeg synes at huske, at det er 190 hestekræfter. Den bliver dyrere, den er langsommere, den er dyrere at eje. I fail to see the point, hvis jeg skal være helt ærlig i det nuværende afgiftsklima. Men der er selvfølgelig nogle udfordringer i forhold til det der med elbiler. Hvis ikke du bor et sted, hvor du kan lade, hvad gør du så? Jamen, så fiser du bare forbi en hurtiglader en gang imellem, så får du ladet den op. Og det med hurtiglader, det bliver vi nødt til lige at vende. Fordi i5'eren har fået en del kritik, fordi at norske Tesla-bjørn, han er fra Norge, han hedder Bjørn, han har haft en Tesla. Det er et meget mundret navn, så burde jeg hedde Escort Henrik. Men det kunne misforstås, fordi jeg havde en Ford Escort, da jeg startede min karriere som bilist. Igen, det er et åndssvagt sidespor. Nej, Tesla Bjørn, han testede den, og han fandt ud af, at når han havde lavet den, DC-ladet den 6 gange, så gik den i sådan et DC-nødladningsprogram, hvor han kun kunne lade med 40 kW, i stedet for de lovede op til 205. Så brokkede han sig helt vildt over. BMW siger, at det nødprogram, det er et, der er lavet for at sørge for, at batteriets levetid er så langt som muligt. Og det er altså ikke specifikt efter 6 DC-ladninger. Nej, men hvis du har lavet 6 af dem, som BMW definerer som uhensigtsmæssige DC-ladninger, det vil sige, hvis du har lavet helt op til 100% for eksempel, eller konsekvent har lavet fra 80 til 100 eller 70 til 100, så siger bilen, ja, kunne vi ikke godt bare holde os væk fra yderpunkterne af mit batteri, fordi batterier kan bedst lige ikke rigtig at blive kørt meget længere ned end 10%, og de behøver ikke at blive lavet meget mere end 80. Og når du kører på langfart og lader, så kører du selvfølgelig en DC-lader 300 km, hver gang du har kørt 300 km, og så skulle du gerne ikke være kommet under 10, og når din bil har over 70% strøm, så begynder ladet kun at blive langsommere og langsommere og langsommere. Så du kan aldrig betale sig at lade den helt op til 100. Det kan altid bedst betale sig at ligge i det spænd, for det er der, hvor bilen lader hurtigst, så det er der, hvor du får flest kilometer på per ladestop, og så kommer du hurtigere frem til din destination. For hvis det tager en halv time at lade fra 10 til 80, og så det tager et kvarter ekstra at lade fra 80 til 100, så er det smartere bare at stoppe ved 80, køre 300 km og lade igen. Giver det mening? Det håber jeg, det gør. Og BMW siger, hvis bare man gør det, så får du altså ikke det der nødprogram. Og hvis du endelig skulle komme ud i den situation, at det går over i det der nødladede program, så kan du nulstille det ved at lave en hurtig AC-ladning. Det behøver bare at være 5 minutter i en AC-lader, så er den tilbage til at kunne lade på 205 kW DC. Vinende baghjul i en BMW, selv om det er en stationcar. Det er nice, ikke? Nå, om på Instagram, der spurgte følgerne af Kuffert og Kørhandsker, og hvis ikke du allerede følger Kuffert og Kørhandsker på Instagram, så skal du gøre det, stiller nogle gode spørgsmål, og der vil jeg da lige tage nogle af dem her. Det første er selvfølgelig, giver det overhovedet nogen mening at købe en BMW i5 sedan, når nu stationcaren kun koster lidt over 10.000 kroner mere? Og min
Mit svar vil være, i 9 ud af 10 tilfælde, nej, stationcaren er bare en langt mere brugbar bil. Det var en SUV, før SUV'en blev opfundet, forstået på den måde, at grunden til, at BMW dyvede den tilbage i slutten af 1980'erne, kom på ideen om at lave en stationcar, var jo netop, fordi så havde man den praktiske anvendning, man har med et stort bagagerum, ligesom man har i en SUV. Det eneste punkt, hvor sedanen kan have en lille edge i forhold til stationcaren, det er på kabinestøj. Fordi i en stationcar, der har du altså skærmkasserne om i bagagerummet, og der er ikke noget fast mellem dig og dine skærmkasser, så du kan få en lille smule mere dækstøj i kabinen end i en sedan, hvor du har bagsædet og skærmkasserne ligger om i bagagerummet. Men det er basically det eneste minus, og du har altså at gøre med en bil her. Nu kører jeg 80 km i timen, selvom jeg må køre 100. Nu kører jeg 80 km i timen, og der er ingen kabinestøj. Så det argument synes jeg ikke rigtig er specielt tungtvejende her, og det er det eneste, jeg vil komme på, som skulle lukke over i en sedan i stedet for en stationcar. Så er der en, der spørger til leasingpriser. Der er ikke privat leasingpriser klar på den her endnu. Prisen er som sagt 605.000 kr. Så er du i gang. Bløder du 35.000 mere, så får du den i M-Sport-udgaven. Det er den, jeg vil vælge. Så får du M-Sport-undervognen, som er 8 cm lavere. Det er ikke noget, du sådan rigtig mærker, men du mærker det i en hurtig svingkombination. Og så kan man overveje lige at gå en undervogns op i den, der hedder Adaptive Suspension Professional, tror jeg den hedder. Og så kunne du også godt overveje til firehjulsstyringen med. For særligt firehjulsstyringen er jeg rimelig begejstret for. Når man kommer ind i en by, og man skal parallelt parkere, det er en ret stor bil, den her, så er det bare rart, at baghjulene drejer sådan modsat med, så kan man altså komme rundt om nogle hjørner, man ikke kan komme rundt i lige så let, hvis ikke baghjulene styrer lidt med. Og ved højere hastighed motorvej, så styrer det i samme retning som forhjulene, bare en lille bit smule, og det betyder, at den er langt mere retningsstabil på motorvej. Så det var også en feature, jeg ville overveje at få med. Ellers så er du sgu rimelig godt kørende. Den må trække 1.500 til 2.000 kilo på krog. Og det er vigtigt, om i Camping Danmark, skulle jeg til at sige. Men det betyder også, at hvis du fyrer en campingvogn bag den her bil, så får du en rækkevidde, som vil være tæt på undervældende, fordi ja, har du nogensinde prøvet at cykle med en cykeltrailer, så ved du nogenlunde, hvad jeg siger. Og det ødelægger bilens aerodynamik fuldstændig, når du hægter en campingvogn på. Men den må altså trække en ret stor og solid campingvogn. Eller en trailer lastet med Heineken-øl fra Flækgård, hvis det er den slags, man dyrker. Men læg lige mærke til, hvordan den lige smøser rundt om hjørnet der, fordi den har firehjulsstyring. Very nice indeed. Rækkevidden er opgivet til 558 km, og i en tilsvarende sedan er den 581, det vil sige 23 km mindre rækkevidde på papiret. I realiteten, jeg har kørt den her bil rimelig frisk. Og jeg har både kørt motorvej, jeg har kørt landevej, jeg har nyt de... Hvor ligger jeg at køre 85 igen, når man kører 100? Det er jo fuldstændig evnesvagt. Jeg har nyt den høje hastighedsgrænse her i Tyskland. Og jeg har et forbrug på 18,5 kWh per 100 km. Og det synes jeg egentlig er godkendt. Det er relativt godt på par med det, jeg oplevede derhjemme, da jeg kørte i5 e-drive i sedanudgaven. Der kørte jeg 16-17, hvis jeg kørte den forsigtigt. Og også lige der omkring de 17-19 ved blandet kørsel, når der var motorvej indblandet. Så det er sådan set fornuftigt nok. Når du kommer på motorvej, så kan du godt regne med, at så kommer lidt over 20, men så har du stadigvæk realistisk lige omkring 400 km ved 130 km i timen. I hvert fald om sommeren, og det kan du slet godt leve med, for det er de færreste voksne mænd, der kan holde sig meget mere end 300 km ad gangen, før de lige skal ind og se på et autobahn pissoir. Og det var i øvrigt et andet spørgsmål om på Instagram. Jamen, rækkevidde, pris og ladehastighed. Det er meget det, der går igen. Men derfor skal du også op på Instagram. Du skal også følge Kuffert og Kørhandsker. For så kan du stille mig spørgsmål, og så kan jeg svare, inden jeg laver videoen. Nå, det var umiddelbart, hvad der var at sige af begavede ting om BMW i5. Touring. Vi laver lige en konklusion, men der tror jeg lige, at jeg tager et chaché over i X-Drive M60-udgaven. Og ja, den koster 1,1 million. Den koster 500.000 kroner mere. Så er den det værd? Jamen, der er kun én måde at finde ud af det på. Det er ved at prøve den. Så er jeg krøbet over i BMW i5 Touring X-Drive M60.
det er performanceudgaven, som drengene fra M-afdelingen har haft fat i. Så nu disker vi op med 601 hestekræfter, en 0-100-tid på 3,9 sekunder og en topfart på 230. Aldrig nogensinde har du været i stand til i en elektrisk til stationcar at bringe dine unger hurtigere ud til et U14 håndboldstævne og retur igen ind i den her bil. For shit, den er hurtig. Har du brug for det? Det ved jeg ikke. Jeg kender jo ikke dig og din automobilbehov. Jeg synes 340 hestekræfter i eDrive 40 er mere end rigeligt. Firehjulstræk, ja, det er meget fedt. Den her undervogn er virkelig, altså er imponerende. Du kan godt mærke, at det er en bil. Det er ikke en ren M-model, men det er en M-performance-model. Altså der er skruet, trykket, nusset, justeret alle de rigtige steder. Så køreoplevelsen er virkelig, virkelig BMW overbevisende. Udfordringen bliver, når du er nede i butikken, for at vide, at den koster lige præcis, ikke lige præcis, men meget tæt på 500.000 kroner mere end i Drive 40-udgaven. Så tænker du, at hvad? For 261 hestekræfter? Ja. 261 hestekræfter. Og selvfølgelig noget ekstra lir og alt det der M-sport halløj. Skal vi lige bede om hende der, Mathis, stille? Ja. Jeg synes overhovedet ikke, den er så meget mere værd. Havde mere prisen været 200.000, så havde den måske været værd at overveje. Men helt ærligt, har du brug for, altså om det er 6 eller 3,9 sekunder fra 0 til 100, det er i min optik tæt på ligegyldigt. Så det leder os egentlig tilbage til, som det også gjorde sidste gang, jeg havde fat i i5'erne, at det er klart i Drive 40-udgaven, jeg vil tage med en M-Sport undervogn, og i stationcar-udgaven her er vi op på 640.000 kroner i juni måned 2024. Og så er der lige en ting, jeg ikke har fået nævnt. Men det er fordi, jeg ikke rigtig kan teste det ordentligt, når vi kører på den her forpulede lille møgvej igennem en eller anden ligegyldig. Nej, jeg vil egentlig gerne lige sige, prøv lige at høre en gang. Der er noget helt vildt passende ordentligt over at køre en BMW på dens rigtige hjemmebane, Sydtyskland, Bayern. Her er så ordentligt, og den her bil føles bare så ordentligt. Du hører klassisk musik, kører gennem de her små landsbyer, hvor når man kører ind i byerne, så står der et skilt, hvornår der er katolsk højmesse i løbet af weekenden. Der er bare ingen steder, det sejler. Alle forhæver er klippet og nysselige, man kan selvfølgelig godt sige, okay, der er noget galt med de her mennesker, siden de er så velordnede, men der er bare noget gennemført tysk, klassisk ordentlighed over Bayern. Og det er altså med til at give de her biler en ekstra form for tillidsdimension, kan man måske sige. Altså, jeg vil gerne have en bil, der er bygget de mennesker, der bor her. Det er ikke sikkert, jeg har lyst til at sidde ved siden af dem til en konfirmationsfest, hvis man holder sin have som ham derinde. Så skulle man nok få sig et streaming-abonnement mere, eller begynde at gå op i noget andet. Men jeg vil gerne have, at de bygger min bil. Jeg vil godt have den der tyske nidkærhed, som det her område bare emmer af. Og det er egentlig meget hyggeligt, når vi er i Portugal og kører bilerne, men der er noget fedt ved at testkøre en bil i nærheden af den fabrik, den er bygget på, for det giver dig et indtryk af kulturen og af menneskerne. Og når så man lige kører noget klassisk tysk radio, så får man bare en ro. Altså prøv lige at se. Åbne videre. Dejlig afslappende radio. Det skal selvfølgelig siges, at de eneste reklamer, der er på den radio, det er for kollagen, som man putter i ansigtet, hvis man er ved at blive gammel at se på, og krydstogt, som er en måde, man rejser på, som man er gammel at se på. Så det kan være, at det er bare fordi, jeg er ved at blive gammel. Apropos alder. Gennemsnitsalderen for en BMW 5-serie Touring-køber er 53 år. Og det er faktisk 4 år yngre end køberne af sedanudgaverne. Hvad med alternativerne? Hvad med konkurrenterne? Skal jeg ikke bare gå over Mercedes og BMW? Ja, det kan du godt gøre. Undskyld. Audi og Mercedes, det kan du godt gøre. Der får du lige nu. Mercedes EQE kommer på ingen måde som stationcar. Det har de sagt fra starten af. Så kan du få en EQE SUV. Så får du lidt det samme, men så er det en SUV. Så kan du hos Audi sætte dig i venteværelset. Så kan du vente et halvt års tid, og så kommer der en Audi A6 e-tron. Og den ser altså vanvittigt fed ud.
Og det er nok den duel, jeg glæder mig allermest til at lave i automobilåret 2024. Det er duellen, undskyld, jeg sidder sådan og ræber lidt, men jeg har lige været på, vi havde lige frokoststop, så der kørte jeg lige en svinekampsroulade og en apfelstrudel. Fordi hey, when in Rome, do as the Romans do. Wann du bist am Bavaria. Jeg kan ikke tale tysk ordentligt. Dann musst sie die essen, som de lokale spiser, ikke? Og det var det, jeg gjorde. Så puh, ja, lige lidt. Landbrugsnyt. Teleskoplæser skal der være med, når vi har noget I5. Igen, tangent. Point being, der er ikke nogen umiddelbare konkurrenter nu. Men når A6 e-tron kommer, så bliver det rigtig fedt at pitche den mod her. Fordi det her er jo faktisk den første sådan rigtig reelle elektriske stationcars. ID7, Volkswagen kunne også godt være en konkurrent. Det er bare en Volkswagen. Det er ligesom, at Passat kan være en konkurrent til en 3-serie, men det er jo ikke rigtig en konkurrent til en BMW 3-serie, for det er jo to forskellige oplevelser, man ligesom køber ind i. Og hvis man er helt ligeglad med den ekstra oplevelse, man får i en BMW, og man sagtens kan nøjes med 286 hestekræfter i stedet for 340, som man får i en BMW, så kan det godt være, at man skulle køre over hos Folkevogn lige at prøve den der Volkswagen, undskyld Thomas, og prøve den der ID7 Tour, fordi den er måske... Den er mindst lige så komfortabel som den her, og den leverer en premium fornemmelse. Den er bare ikke lige så sjov, lige så hurtig, lige så velkørende på sådan køredynamik, som den her er. Og apropos køredynamik, det er det sidste, jeg lover. Jeg var egentlig færdig med, jeg lover det der sidste. De har opgraderet assistenssystemerne i den her bil, sådan så man kan køre self-driving level 3. Og så alligevel ikke helt. Nu kører jeg igen ikke 100, og så bliver presset af en Touran. Gider jeg simpelthen ikke. Og det betyder motorvej, så kan du faktisk køre den. Det har de fået tilladelse til i Tyskland, det må man ikke i Danmark endnu, men i Tyskland, Canada og USA, og man er ved at få tilladelse på de resten af markerne. Så kan man køre den uden hænder, det kan jeg også gøre nu, men det må jeg ikke. Du kan køre den uden hænder. Og så det der smart er, at den kører, ja det er selvkørende, uden hænder, yada, dada, dada, du kommer hen. Og så når du kommer op til en bil, og du skal overhale, så kan du bare, så behøver du tage hænderne på rattet eller noget, så kan du bare, så spørger den dig, vil du overhale? Så i stedet for at trykke ja eller sige ja, så kigger du bare i det spejl til den side, der mener, du skal overhale til. Og så bare det, den kan se dit ansigt gør sådan her, så tager den overhalingen. Og det er i princippet meget smart. Men et mærke, der har et slogan, der hedder ren køreglæde. Og jeg kan køre bilen selv. Lad nu være med alt det der selvkørende shit. Jeg har kørt den her BMW hele vejen herned til min svinerullade afrostrudel, og jeg kommer til at køre M60-udgaven her hele vejen tilbage igen. Af den simple årsag, at det er biler, der er sjove at køre, det er biler, der involverer mig, det er biler, der gerne vil have, at mig og den, vi er på tur sammen. Ikke? Og ingen gider jo, da du var barn, gad du ikke at være tur på din far, hvis ingen gad at snakke med dig, og han var uengageret. Og jeg har det på samme måde, når jeg kører bil. Jeg vil gerne på tur med min bil, og ikke, ellers så kunne jeg bare bestille en taxa eller sidde på bagsædet, og det kunne jeg ikke. Men du forstår godt, hvad jeg mener. Ikke? Det her, det er biler, der skal køres. Og så ved jeg jo ikke, om det er mere afslappende at køre på autobahn. Fordi det er ikke helt level 3, så du skal stadig sidde og holde øje med trafikken. Hvis du kigger væk, så vil den se, hvor du sidder og scroller Instagram, bip, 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 overtager selvstyringen. Så du skal sidde og kigge ud af forruden. Du kan godt sidde sådan her og kigge ud af forruden. Du skal sidde og kigge ud af forruden, og så kan du sidde og kigge, når du er overhalet, og kigge til den anden side overhalet. Du sidder og følger med alligevel. Tag du bare hænderne på rattet og kør den bil selv. Men igen, hvis du er en hund for selvkørende systemer, så er det meget fedt, at det system nu også er i I5. Det er bare ikke lovligt i Danmark endnu, men det kommer jo nok. Det var alt, hvad jeg havde på BMW i5 Touring. Der var lidt aggressiviteter, og der var lidt ting og sager. Men sådan er det jo, når man er på tur med Henrik Drebold og Kuffert og Kørhandsker, så får man lige hele paletten. Tusind tak, fordi I så med. Husk at følge med om på Instagram, så kan I stille nogle fede spørgsmål. Og husk at abonnere her og trykke på klokken. Hvis I ikke trykker på klokken, så får I jo ikke at vide, når der er en ny video, og så er der lige meget mere at abonnere. Tak, fordi I så med. Adios.